Så er det anden advent i den her jul, og vi fortsætter vores fantastiske stime af perfekte gaver til brug for jer kunder. Den her gang der har vi et års forbrug af Vegard linsevæske. Den er sindssygt god til alle linser, især til natlinser, og for dem af jer, som ikke kender det, så er det en ny måde at tilpasse linser på. Det virker rigtig godt. I kan læse mere om det på natlinser.dk. Jeg synes, I skal gå ind og være med. Skriv en god kommentar, og så kan I altså være de heldige vinder af den her super gode linsevæske til et helt år. Det er pissegodt.